tricks, man spiller med, og skal være dygtig til at drage fordel af. God bold, han får lagt Magalo op til Ingvarsen, der ender ind i feltet her, og så har begge mandskabers nummer 7 scoret, og endda to mål, der minder uhyggeligt meget om hinanden. Igen det her tempereret løb ind i feltet. Han er også selv med til at spille bolden ud på kanten, og agtigt som Wallis var det. I opspillet, god aflevering ud, og så søger han med det samme ind i feltet. Der er ikke også vej på aflevering der. Og den her gang, jamen, så er det så Daniel Vass, som ikke er opmærksom og glemmer Markus Ingvardsen. Og han står der. Kvistgården ligger der nede bagved. Ja, både Nordsjælland og Brøndbys mur. Og Nuamah, den ser perfekt. Nordsjællands guldfugl. Blaffer med vingerne i regnvejret her. Den er simpelthen... Det er de yderste. Og det er fordi, de ikke hopper. Jeg tror, det er derfor, de ikke hopper. Altså Hegheim, Mensa, eller nej, det er Hegheim, der ikke hopper. Jeg ved ikke, om han har kunnet nå den alligevel. Og femte kamp i træk imod Brøndby er Ernest Nuamah. Han scorer. Antmann holder sig på benene. Klapsalver ude fra Hof Torup. Rose Villadsen finder vej, hvor der ellers ikke rigtig nogen er. Målscorer Nuamah. Glimrende bold over modsat, og det er det presse. Der kommer ind fra modsatte kant. 3-1 til FC Nordsjælland. Det er en drømmepasning, han leverer. Ernest Nuamah og selvfølgelig er... Og hvis vi spoler den 3 sekunder tilbage, så starter det jo faktisk med Rose Villadsens ryg med bolden op i banen. Aflægget.